Halløj så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag sidder jeg faktisk på strandet igen, op i, den hedder hjemvendt. Og I kan nok se på min levels, 72. Det er der en speciel grund til, er det ikke? Jo. Hvis vi lige prøver, nej, lad os, det viser vi lige efter vi har taget Mickey Casino i hvert fald. Ja. Det har jeg lige kunne tage, og jeg har også lige taget alle mine kits, og I kan nok se, at jeg har skaffet en del gap siden sidst. Der er gået noget tid, og jeg ved godt, at Gary Rinneren ikke er blevet trykket. Jeg lovede, det var den, var det den 28. eller sådan noget, vi sagde? 25? Ja, der er kun én, der har skrevet til os. Ja, og det... Ja, det er så... Ja, vi trækker en ny giveaway vinder med en DC poletter og to rækker. Ja, så altså, der kommer 8 nye vinder, og vi har lige taget poletterne her. Minus så, en række. Ja, og hvis I skal have tingene, så skal I kontakte enten... jeg tror det er dig her, du hedder underscore Lukaku. Eller så er det Gertrud der. Ja, ellers hvis I skal kontakte mig, så er det nok igen på Mario. I skal kontakte mig. Der, ja, der er jeg mest. Jeg spiller egentlig bare mest handen, når jeg skal optage, så hvis jeg lige farmer lige hurtigt, eller i weekenderne, når jeg kan ikke gøre noget, så har jeg været noget af mine emeralder. Men det kommer vi lige ind på lidt senere i videoen. Hvor mange emeralder vi har skaffet. Jeg har skaffet. Og jeg tror også, Kost fik også købt adgang til Emerald Mine, gør ikke? Jo. Jo. Så vi er to, der har brugt til, så vi har brugt 10 minutter på at få adgang til den. Men jeg tror, det er for de sidste ende. Ja, fordi du har allerede skaffet næsten 11, ja, næsten 11 stacks. Så det er meget nice. Så har vi den sidste palet, og så går vi lige hen til Emerald Mine og lige viser den. Og så vil der lige komme nogle klip ind af, hvor jeg lige sidder og miner. Da jeg lige laver en timelapse i hvert fald, som jeg har optaget her i, tror det var nytårsaften. Dag. Sælge noget kaktus og lidt brød. Ja, hvor nu minerne er han? Minerne? Ja, og det er... Casino. Ja, vi går lige hen til minerne lige. Yes, men ja, der er faktisk også begyndt at komme lidt flere hop, hvilket også kan være dejligt, hvis... Vi nu gerne vil have det pp, ikke? Ja. Jeg nok se, Marvin, der kan jeg nu gå ind. Vi kan koste 5 millioner. Der kommer lige et klip ind, at når jeg har taget de her maraller, så vil der lige komme et klip ind. Hvor jeg købte, og så kommer der en timelapse bagefter, som jeg lige kan se. Og så kommer resten af videoen egentlig bare bagefter. Så vi ses egentlig bare, når de der klips lige har været her. Så ses lige om lidt.
Yes, så har jeg egentlig lige fået set de to clips, hvor jeg lige købte adgang til det, og minet hele minen en gang. Så I kan se, man tjener faktisk ret mange emeralder på det, hvilket egentlig er super fedt, fordi en emerald, en eneste emerald sælger for 25.400 eller noget. Og I kan se her, der løber faktisk en. Oh. Var det din boo, der? Var det din boo? Ja. Den skadede 3 HP. Hold op. Ja. Skal jeg tage emeralderne til at starte med? Ja, du kan sælge alle emeralderne. Ja. Altså, vi har, eller jeg har skaffet... Kost, han har fået skaffet 4-5 stacks, og jeg har fået skaffet... næsten 10,5 stacks, cirka. Så det er egentlig super. Se her. Faktisk, Spini har lidt jord sådan lidt. Lidt dev, sådan lidt enchanter. Så Kost, han har 5 stacks her. Og så har... Ja, alle dem her. Så jeg tænker, at jeg lige går ned og sælge. Jeg tror da ikke, at jeg kan tage de her 3 løse moral of cost. Ja. Og så kan jeg lige lave blocks. Okay, der har bare 3, hvis det er det. Tænker jeg lige, at jeg smule hen i shoppen og få solgt alle de her stacks. For det vil være meget nice lige at... Nej! Tjene lidt penge. Men skal I ikke skrive ned i kommentaren for at deltage i den nye giveaway? Nej, vi tager bare den samme video, så det kommer lige okay, et klip her i stedet af videoen. Ja. Okay. Jeg tænker egentlig, jeg tror det kommer til at tage tid at sælge det her, så jeg tænker bare lige at speede det op. Så, der kommer jeg ind i time så. Godt, der så jeg nok lige, at jeg lige fik solgt alle de emeralder, så nu er vi næsten der på 10 millioner. Og vi tror jeg var på 12 millioner, da jeg... Da man har startet... med at sige... Koldt... Nej, det var ikke. Du kan lige sende noget kakus og noget... Kakus? Noget yes. Kakus. Jeg tænker også, at du sælger en del, efter du har ikke har en temoral min. Jeg ved ikke, om du også har lyst til at købe adgang. Nej, jeg gider ikke købe det. Så meget min er heller ikke. Nej, og det er den tredje sidste selv, vi har. Skal vi jeg tager det her brød herinde, så kan du tage 4 stacks. Skal jeg tage en række? Prøv. Ikke en række. Først han har omkring 5 millioner. Ja, og så hvor mange kakus skal vi tage? Jeg tager det der, så går til resten. Okay, det var en fejl. Jeg lægger lige det der op, og så lad os smutte ned i VM, og jeg får solgt. Ja. Og så, ja. Yeah. Det er egentlig fint nok at være kommet her i hvert fald. Vi er i hvert fald... Jeg tror, vi er de bedste. Ja, vi er de bedste. Ja. Når det er prestige kommer, så er vi jo forberedt. Ja, ja, det var fedt, hvis vi fik prisen snart ved, så vi ved, hvad vi kunne gå efter, sådan, så vi bare kunne gå all in på en gang eller eller andet. Og vi kan begynde at vide, hvor meget vi skal skaffe, så vi ikke skaffer alt for mange penge. Ja, fordi hvis vi vidste, at det kostede 10 mil for eksempel, ville vi på ingen måde tro, det kommer til at koste. Ej, det er lidt for billigt. Ja, det ved jeg godt. Men hvis det gør det, så altså hvis vi bare gik ind på en og fik 30 mil til ham for eksempel, så ville det være ret ærgerligt. Ja. Men ja, jeg tror egentlig, det var alt for den her video i dag, så hvis du, jeg kommer lige op til dig, og så slår vi den af. Ja, no. Yes, så nej, ved I hvad, der kommer lige et klip ind, hvor jeg lige vælger, de, der kommer lige 8 gear arena, som lige kommer hen lige nu. Så sidder vi en herinde på hjemmesiden, hvor vi skal trække 8 vinder, så jeg tænker bare, at vi lige låter de her comments, og så tager vi bare lige en noteblok frem, så vi lige kan skrive alle de 8 gear-øgner frem. Vi kommer til at trække 8, så ja. Okay, der var det, der var sådan en face til at starte med. Så tillykke til ham, jeg skal lige tage det op her, så yes. Okay, det der er sådan en face. Og hvor lang tid skal vi sige, de har til at kontakte os? Til den 8. Ja. Den 8. har jeg til at kontakte os. Og så er det Markus 123 12345. Tillykke til dig. Jeg har til og med den 8. Og alle de her gear vinder vil jeg stå nede i kommentaren, hvis I skulle være i tvivl. Så I har simpelthen 4 dage til at kontakte os. Det er der som diger. Tillykke med en række paletter, hvis du kontakter os. Lol, ja. En der har mit gamle navn. Der er vandt. Lucky for life. Og så er der en raindrop. Så har vi en... Overvejs grundet for musikken lige med jubelol.
Nå. Mane.dk. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal udtale det. Og sidst, men ikke mindst, har vi en Oskotti. Og I skulle være der. Hvis jeg er Bertha, så modtager I hvert fald nogle paletter. Og jeg tror, Spinny eller mig, vi giver dem. Skal nok helst skrive til mig, det vil nok være nemmest. Ja, fordi så får jeg listen an, så. Ja, den kommer til at stå på YouTube-videoen, som kommer op den 4. Ja. Så ja. Jeg vil egentlig så mange af jer, tak for at I så med den video. Husk at smide like, subscribe til kanalen. Og så ses vi i den næste video. Hej.